Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag er vi taget ud til en lokal mose, for at se om vi kan fange nogle gedder, nogle skaller og lidt arbor. Så jeg vil starte med en popper frog, sådan en, ja, der går op i overfladen, så ja, vi kan se om vi kan få gedderne til at reagere. Og så har du allerede lille arbor skalle. Ja, lille arbor. Arbor, ja. Arbor. En masse småfisk, der følger efter. Det er meget sjovt at se. Godt se hvor vildt mange småfisk der er nede foran, og skaller og arbor og alt muligt andet. Der. Og lige her. Lige der. Ja. Lige ud for der. Jeg kan se fisken. Igennem overfladen på lødebriller. Prøv at se det der. Og simpelthen ikke få, at du ikke fanger en. Hvad du skal feste med den her? Skal jeg prøve den her? Oj, der er kæmpe arbor efterfra. Kæmpe store arbor. Den er virkelig kæmpe, den der. Oj, gedde lige ned foran mig. Ej, den drejede af. Ja. Og blev den der store arbor af. Det er sjovt, at arborene de følger med ind. De bider bare aldrig. Men de er jo store nok til at bide i en kilofisk. De følger med ind en gang imellem. Så har jeg fisk. Yep. Ej! Nå, dammit. Stiller mig op. Stiller mig herop. Så kan det nok lidt lettere at se ud af fisken. Oj, den blev taget med det samme. Det tog ikke ret lang tid, det der. Nu er det gået på den. En lille fin arbor her. En lille fin arbor her, der lige har fået fat i den. Sådan. Jo. Og der er fisk på, eller fisk af. Nok mere. Ja, der er en mere. Jeg er ikke sikker på, om det er fisk eller ej. Jo, se, så går der noget der. Trukket. Så er fisk på. En lille fin arbor her. En lille fin arbor her. Hold da kæft. Ej, det sidder helt med svillet på den. Må jeg bede om, hvad hedder det, grov udtager? Hvad er det den her? Knuller eller hvad? Knuller? Jeg tror måske, spil lige der kan. Og det er jo godt kastet. Hvad? Det er faktisk lidt god. Ah, det der, det er fisk. I må op på fanden. Så er der fisk på. Jo. Virkelig fint fisk. Det er noget med dig igen og så. Du har fisk. Er du sikker? Ja. Modhug. Modhug. Det er jo virkelig modhug. Jeg har en ski fisk på. Der er der
Ja, det er arbor. Det er faktisk fint for en arbor. Ja, det er faktisk en ret så fin arbor. Så skal jeg selvfølgelig tage den af. Ja, selvfølgelig skal du det. Hvad er det, tror du, man har børn til? Okay. Det er jo ikke ud fisk. Noget mere solid arbor. Så er heldigvis Det er meget. ikke god som din. Tak. Så er heldigvis meget yderligt. Eller er sådan lynhurtigt, så jeg kan modhugge. Du mener seriøst ikke, du lige at kaste. Det er da også en ganske fin en. Der er en endnu større, ikke? Den er faktisk helt fin. Au. Okay, en arbor. Lad os se, hvad der virker bedst. Fordi sådan, jeg tror ikke selv på, at jeg fanger en arbor på majs. Det tror jeg ikke helt selv på. Selvom vi har gjort det før, så er det lidt tit, det sker. Så ser jeg, om jeg kan fange en skalle af gokten og sætte den på krogen og se, om det virker. Ej, se de små der. Prøv lige at se, om jeg ikke kommer en lille. Øj, den er stor, den arbor! Det er en kæmpe arbor igen. Det er den største. Nøj! Nøj, den er stor, mand. Det er en god arbor, hva'? Nøj! Den er kæmpe! Nøj, det er en stor arbor, det der. Se med her. Nøj! Den er stor! Hvad sker der for, at vi ikke kan fange nogen som helst geder, men vi kan bare fange nogle kæmpemæssige arbor? Nøj! Nøj! Ja, den var en sen. Den er stor! Jeg tror, vi skal købe den nye vægter. Og nu. Nu. Jeg tror aldrig, jeg har fanget sådan. Hold kæft, det er bedst. Jeg tror heller ikke, jeg er helt nøjagtig den her vægt. Ja. Nøj. Den er her. Jeg må hellere. Prøv lige holde den der. Sådan der. Prøv lige holde den sådan 40 lige højere. Drej den. Hvis der kommer en ged og tager den nu. Øj. Nøj. Det er en stor arbor. Jeg begyndte at prøve med sådan en lille gummidyr her. Se om jeg kan fange nogle geder. Med gummidyr og jernliner meget let stang. Ej, så er der sådan en træ nede under vandet. Jeg troede lige, jeg havde en. Det er bare lige sådan en lille pind, der holder fast i den, kan jeg bare se. Ja, det må gå, sådan det går. Det er meget vildt at stå lige her. Andet end hvis jeg fanger træer igen, siger jeg. Der var større fisk der lidt længere fremme. Det er sjovt at have sådan en gede, der tog den lige hernede foran knolden på mig. Nej, det kunne bare være sjovt, siger jeg. Hold lige træet. Ligger der stille, kan man sige det sådan. Klokken 9.
Lige nu er det begyndt at blive sjovt. Det er rigtig sjovt. Gederne de bider. Vi kan sige, at vi kan så småt begynde at drive derind af, eller hvad? Nej. Og sådan en spinner på sådan en arbor, der fanger du en med det som. Shit, der var. Jeg kan ikke tro på, at den her ikke fanger en gede. Især når der er så mange, og nogle gange der ser man den endda igennem overfladen bare lige gå hernede foran båden for. Da du tager den, var der ikke en lille rød nødspænder på den af de der, eller var det den her stang? Ja, det var den stang, der skiftede. Og jeg kunne fange en, stor arbor på det. Men det er sjovt, hvorfor det er, at arborerne følger med ind, men gederne gider virkelig ikke. Det vil sige et hak, eller hvad? Jeg vil nok prøve at skifte. Har du hurtigt skiftet på? Ja. Jeg vil nok prøve at skifte eller andet, bare lige kigge over en stor letspænder eller noget andet. Så køle ud åbningen der, hvor der plejer det åbent derude, gør det ikke? Jo. Hvor du har stor chance for at tage en god, enten en god arbor eller en god ged. Kunne godt tænke sig at tage en gede. Den har vi taget mange fisk på, der, sådan en her. Og de virker helt godt. De laver så meget ravage, men de går meget lidt i bunden her nu. Og kommer rumspuk, jeg mærker. Så er der gede. Nej, det er kæmpe. Hold kæft, den er stor, den arbor. Nøj, den er stor. Nøj, en kæmpe arbor. Ja, det skal den. Den er virkelig kæmpe, den. Hold da op. Det tror jeg er den største arbor, jeg nogensinde har fanget det der. Det ved jeg ikke, den er kæmpe. Prøv at se. En mobbedreng. Det er en god arbor, det må man sige. Hold da op. Hold da op. Det er et billede af, at vi sat den ud igen. Ja. Eller få taget et billede af. Øj, den er... Ja. Er det en god 2 kilos arbor, det der? Du har vel vægten på den vej? Har vægten. Prøv lige at tage den op. Kan du ikke finde det hele frem, så kan vi lige have det liggende her i vandet, så den ligger i vandet. Ja. Når du har det frem, så tager vi lige det hele her. Ja. Det er en meget god idé. Egentlig. Se den her. Sådan. Tag den op. Man kan tage lige krogen ud. Sådan. Den går ned i vandet. Prøver vi lige at se med vægt. Hvor stor den er. Ja, det er så lige omkring 1 kilos fisk. Faktisk. Den er lang, den er bare ikke så tyk. Det er virkelig en stor arbor, det her. Og så ud igen. Ja. Fint. Ja. Fast releasing. Og ned igen med dig. Sådan. Se om jeg kan få den her ud. Det var virkelig en god arbor, det der. Ja. Så ser vi, om vi kan tage en større arbor igen. Men jeg tror, det er den der følger med der. Når det er jeg kaster. Hvad? Hvor er de store arbor, hvor de har altid været sådan et par. Jeg synes, jeg kan huske sidst, der var der også et par. Ja, der var det sådan, der kan jeg godt huske, der tog jeg dem på sådan en meget lille krog og en regnorm, det kan jeg godt huske. Bare lige sådan der. Fik en sjov finger. Oj, der var hug der. Der var jeg bare ikke hurtigt nu. Svært det har været sang. Lidt måske. Hvad? Ja, hvis jeg fanger en ordentlig en, så må du tage afkommet. Eller inden den kant her, den her lille kant her, så har jeg altså altid stået eller lige i det lave herinde af.